Nyborg hjemme her med endnu en video i dag, der skal vi endnu en gang spille noget mere transport. Fiber 2. Hvor jeg har en sindssyg plan på, hvad vi skal. Vi skal i gang med noget... Vi skal lave den bygning her med... Nu skal jeg se. Her, den duer lige der præcis. Det er perfekt. Er det ikke jo? Fordi... Eller, ej, det er ikke helt perfekt. Vi prøver lige en gang til. Mere perfekt. Lad mig se en gang. Lige, sådan... Ja... Lad mig se, hvad var det, jeg havde tænkt. Fra den her trotting til... der kan vi godt gøre sådan her, og så derop til. Lad mig se. Sådan, så vi laver planker, og så laver vi det andet. Jeg skal lige tænke mig om, hvordan gør vi det her? Det bliver der, tænker jeg, og... vi kan lige så godt, lave den anden station heroppe et eller andet sted også. Herfra og herover til at starte med. Så lad os se, så skal vi tilbage hertil og lave... nu skal jeg tænke mig om... Det kan vi godt gøre, det her. Sådan, så skal den nemlig... så skal vi lige have en station... vi kommer nok til at lave en lille vej, der går... ud lige... her muligvis. For så kan vi... gøre sådan her og sætte stationen på... Det kommer til at være lige her for enden af den her... Så kan vi begynde på... at starte herop. Og den skal så gå... den her vej. Og hvor er det, den er henne, den der træting? Den er helt derovre, okay. Så vi skal bare have ført den her træ, eller den her. Jeg vil helst ikke have bror på, så er det togene kører ret. Men så bliver det så en tunnel. Det er det mindste ikke så dyrt som en... ja, som en bro. Det er meget dyrere. Kan vi connecte den direkte? Det blev... ja, her vil jeg have masser af penge. Og så skal vi have fortsat den her til... der kommer også en bro... eller en tunnel til 1 million. Ja, det var ikke så dyrt sidst. Hvor var det, vi skulle hen? Wow, det var deroppe. Det var hertil. Det var ikke der, men det var... lad mig lige se, hvor er det, vi skal hen af. Det derovre. Så lad os køre der. Perfekt. Så skal den lige... nu skal jeg lige se. Den er... den er kun lige derovre. Den kan vi godt lige klare, den strækning. Jeg skal lige se, hvor det er, vi rammer henne. Perfekt. Så skal vi have... ikke der. Vi skal have den her for det første. Kan vi have den, hvis vi trykker ind? Sådan så den er der. Ja tak, det er jo et perfekt sted. Så skal vi se, om vi kan få den til at kunne... det kan vi sikkert ikke. Ej, jeg hader... alt... det kan vi ikke få til at lade sig gøre, det her. Så må vi jo lige fjerne den en gang til, og... så må vi lige se, hvor kan vi så sætte den henne. Hvad så, hvis vi sætter den og drejer den den her vej? Og så sætter vi den der. Kan det så lade sig gøre nu? Vil den så være med til det? Hvorfor? Så må vi jo sætte den mere tilbage. Hov. Lad os lige få den sat ordentligt på. Hvad så, hvis vi sætter den helt her? Han kan det... hvad? Der vil den gerne komme på. Perfekt. Så skal vi bare lige have taget et tog. Det skal selvfølgelig være... lokomotivtog. Eller... jeg ved ikke, hvor hurtigt vi skal kunne køre. 80 km i timen. Det er så godt nok lige 4 millioner. Vi starter bare ud med det. Gør vi ikke? Jo. Og så skal vi selvfølgelig også have der. Og hvad er det, vi skal have til? Vi skal ikke have den her. Skal vi det? Hvad er det nu, vi skal køre med? Det er 3 selvfølgelig.
Så det er jo faktisk den her. Vi har ikke en, der kan køre med det hele. Det vil hjælpe på det i stedet for. Men okay. Vi skal have den her, fordi det er både de ting, der vi skal bruge. Så køber vi den, og så siger vi 3 her. Og siger, hvor mange skal vi tage? Ja, det har vi så ikke lige penge til. De er jo 1 million per vogn. Fedt. Okay, før det overhovedet kommer op og kører, så bliver vi nok nødt til at tage et meget stort lån. Det er ikke meget for. I hvert fald på 5 millioner til at starte med. Jamen fedt. Det bliver så den her start, vi kan. For er det ikke den eneste, vi kan? Nej, vi kunne også bare tage den her til at starte med egentlig. Når jeg tænker mig om, den er jo dobbelt så billig, så kan vi i hvert fald have. Wow, det blev vi alligevel også. Hvordan blev det så mange? 8 millioner allerede. Oh shit. Vi har jo bare købt et tog for sig selv. På at så har vi solgt lige halvdelen af. Og det var godt, vi fik halvdelen af de penge tilbage da. Men på et tidspunkt skal vi selvfølgelig have opgraderet. Ja. Og hvad er det så? Så skal jeg lige tænke mig om. Hvad er det, den skal køre med? Den skal sådan set køre med det hele. Hvorfor er det, jeg valgte den til at starte? Det virker jo ret dumt. Den skal jo starte. Flot. Men vi har vel stadig. Og skal vi så til at sælge hele toget igen? Vi sælger lige toget. Ja, det må være fint til at starte med. Så skal vi selvfølgelig. Hov. Bare lige have lavet en ny linje. Og den hedder. Her til. Her. Og her. Det kommer. Højst sandsynligt ikke til at gå lige nu. Vi starter lige med at sælge det her. Og så laver vi det et helt andet sted. Okay. Åh, man, det var da dumt. Det var en ret crazy beslutning, jeg valgte der. 1, 2, 3, 4, 5. Vi kan godt tage 6 af dem. Men så skal vi så også bage efter. Det må jeg lige finde ud af. Vi starter bare lige med den her. Nå nej, det er jo faktisk godt, at vi gør det på den her måde. Sådan der. Og hvad skal den linje så hedde? Hvis I har et navn til det, så skriv det ned i kommentarerne. Det var der, jeg skulle trykke. Men den skal stadig ikke hedde det der. Hvad er det overhovedet? Kalder vi den bare T. Er det T R A T R A T R A H ikke Ø A T R A T R H T R A T R L I N E L trælinjen. Det kalder vi den lige nu. Og så hvis I har et andet navn til den, så skriv det ned i kommentarerne. Og den er begyndt at køre. Vi skal så også bare lige have gjort sådan her. Ved nummer 1 skal den loade 3. Ved nummer 2, der skal den. Og hvad er det, den skal? Nu skal jeg lige tænke mig om. Og at det selvfølgelig er load planke. Ja. Og her der skal den unload plankerne. Ja, den skal load plankerne her. Og så skal vi lave min sindssyge idé, fordi så, hvor var det nu? Det var herover til, vi skulle have lavet en, det vil sige, truckrute. Men jeg vil gerne lige, jeg tror gerne, jeg vil have tools. Opgraderet vejene. Ikke tools, vi snakker om. Veje. Hvad så skal de være sådan her? Derfra kan vi så ikke.
Vi kan herfra... skal jeg lave min egen rute i stedet for, at de kører? Nej, de kan godt bare køre igennem byen. Men så må de jo så... Hvorfor kan jeg så ikke få lov til det? Ja, tak. Jeg tror bare til... Hvorfor må jeg så ikke det? Hallo? Den kører med 54 ud af 54 planker. Okay, fair nok lige nu. Den kan så have mere med. Og hvad tjener vi på dem der? Ja, det er 700.000. Det er lige til at kunne komme ned på 5,5. Nej, 5. Jo, 5,5. Hvis vi kommer op på 5, så kan vi lige få det sidste af. Nej, bare klem det. Det kunne vi ikke. Det kunne vi ikke. Jo, det kan vi så nu. Lad mig lige, sådan så vi får en million af hver gang. Perfekt. Men ja, vi stopper snart. Det var lige, hvad vi nåede det i dag, åbenbart. Den har været sådan lidt... Jeg ved ikke, om det har været en lidt rodet video i dag. Hvor vi chillede eller ikke træet til at støtte til at følge med jer. Den får alt træet med herfra, og så kører den hele vejen hen. Plankerne, det er så ikke... Det er 50. Okay, det er 800... Tjener vi lige 800.000. Så er vi nede på 4 millioner. Det går sådan rimelig hurtigt, det her, vi skylder. Perfekt. Så laver du bare flere planker og flere planker, indtil vi får fyldt op. Og den her vej herhen til os. Og så skal vi se, kan vi opgradere resten af den her vej. Sådan der. Og så laver de så en ny vej. Det er fedt, mand. Der kommer bare flere hus og hus. Den her by bliver nok den største på et tidspunkt. Men ja. Og så safer vi lige en gang til for at være sikre. Ja, jeg vil save. Men så var det alt for den her video. Så I må huske at like og subscribe. Og dele os for køkken til alt det der. Så I får en ikon hver gang jeg lægger en ny video. Så ses i næste video. Hej YouTube.